Velkommen til den her udsendelse, hvor du kan blive klogere på bedøvelse. For et lille prik der, og måske et lille prik der, og snart så kan du være på vej til drømmeland. Det er noget af det, anæstesisygeplejerskerne de sørger for, og en af dem, Camilla, hun står klar herinde bagved for at fortælle mere om det. Men jeg skal lige have noget andet tøj på, så vi ses. Camilla, jeg har fået lov til at komme ind i dit lille arbejdsrum her. Ja. Fordi det er den her cirkel, der er dit arbejdskontor, ikke? Jo, det er det. Det er min lille boble, det her. Når man skal bedøves, så er det det her, man møder af syn. Og det er inden for det her lille felt, jeg står og arbejder under operationerne. Og man kan sige, at stuen her er jo stor. Det er en operationsstue, men hvor du har en del af det, og her kommer der ingen læger op eller noget som helst. Det her, det er dit område. Det her, det er mit område. Det er anæstesiens område, så det er selvfølgelig min anæstesilæger og min kollega fra anæstesisygeplejersken. Ja. Ja. Og når patienterne ligger her, så er det dig, der går i gang med at bedøve dem. Ja. Inden da, hvad er der der sket? Inden da, der har de skulle svare på en masse spørgsmål. Ja. Der har været et forløb op til, hvor der, at der ligesom har skulle være en indikation for, at de har skulle opereres. Og så har vi fundet ud af, hvordan de så skulle opereres. Ja. Det skal altid tilpasses den enkelte patient, hvad det er for en operation, og hvad det er, der skal foregå. Ja. Så det er bare, man kan ikke sige, at én bedøvelse gælder for alle? Nej, på ingen måde. Nej. Alle bedøvelserne de er sådan set helt tilpasset hver enkelt patient. Ja. De skal ind, og de skal opereres og bedøves, og der er de fuldstændig uden kontrol selv, og det ved vi godt. Så vores vigtigste opgave, det er, at når jeg har min patient her og ligger han eller hun til at sove, eller et barn til at sove, så skal vedkommende føle sig tryg og rolig. Og det er min opgave at sørge for, at det kommer til at ske. Ja. Så det er altid noget, vi faktisk bruger ret meget tid på at spørge ind til, hvad der er vigtigt lige præcis for den enkelte patient. Mm. Lige præcis den dag, fordi behovene de kan ændre sig. Ja. Herfra der kan jeg nå mine pumper, jeg kan nå mit medicin herover. Jeg har min respirator her og alle indstillinger, jeg kan sætte på. Og så har jeg mine forskellige ledninger og maskiner, jeg også kan bruge her. Jeg kan styre mine væsker, og jeg kan sådan set også godt komme til min computer. Mm. Og holder du øje med patienten hele vejen igennem operationen? Hele tiden. Ja. Der er altid én anæstesisygeplejerske eller én anæstesilæge udelukkende til den patient under hele operationen. Ja. Og det er lige fra, vi modtager patienten, til jeg har afleveret min patient i opvågning eller på sengeafdelingen. Ja. Jeg kan styre søvndyb. Jeg kan også holde øje med, hvor dybt de sover ved noget af mit måleudstyr. Jeg kan sidde og holde øje med deres blodtryk og puls, deres væskebalance, deres iltprocent. Mm. Det hele sidder jeg og styrer, og jeg kan holde øje på min respirator. Og så sørger jeg for, at når de vågner, så skulle de helst ikke have kvalme og smerter. Mm. Og sørger for, at når operationen er slut, så vækker jeg dem så hurtigt som muligt. Ja, og hvordan vækker man, fordi man har jo været helt væk i den der periode, hvor man er blevet opereret. Altså, som i, man kan ikke engang huske noget som helst. Altså, nej. Når man tæller ned derfra, bum, så er man bare væk. Lige præcis. Men man kan jo ikke bare sådan sige, hey, vågn lige op, vel? Nej. Og det er også meget forskelligt, fordi vi tilpasser alt medicinen undervejs. Så nogle gange, så skal vi give noget medicin, som modvirker noget af det, vi har givet under operationen. Og så slukker jeg for det her medicin, der holder patienten sovende undervejs. Og så efter noget tid, så kan jeg vække patienterne. Så det er egentlig bare, at jeg slukker for mit medicin. Jeg tilpasser, hvad det er for noget, de har fået i mellemtiden. Noget af effekten kan fjerne. Og så vågner de stille og roligt op. Og så siger jeg, godmorgen, nu er operationen vel overstået. Har du sovet godt? Vi er på en operationsstue på Sygehus Sønderjylland, og vi er her sammen med anæstesisygeplejerske Camilla. Ja. Og Camilla, der ligger jo et hav af sjove ting og sager her. Det gør der, og det er endda kun et lille udvalg. Kender du forskellen, og selvfølgelig gør du det, men det er jo alt muligt forskelligt. Man får ikke alt det her som patient, vel? Det kunne man godt gøre. Det kunne man godt? Ja, det kunne man sagtens. Det ser festligt ud. Jeg har lidt til kvalme, så har jeg lidt til at sove på, noget smertestillende, noget til blodtrykket og pulsen, og så har jeg også noget, som man egentlig er, ens muskler er helt afslappet under operationen. Ja. Fordi det kræver nogle af operationerne. At man er. Så der er lidt forskelligt, og så har jeg meget andet også i skuffen, som man også kan bruge. Men, gode ting og sager. Gode ting og sager. Ja. Det her det er sådan et fint... Et fint udvalg af, hvad man kan blive tilbudt. Lige og præcis. Det er jo ikke, fordi man får det tilbudt, fordi det er dig, der ved bedst, hvad man skal have. Ja. Camilla, jeg bliver nødt til at spørge om, fordi der er jo den her frygt for, hos mange, at vågne op
under en operation. Ja. Og man ved jo også godt, at der er nogen, der fortæller, at det har de prøvet. Hvordan kan det ske, og hvad gør man? Det kan ske, hvis det er, at de ikke har sovet godt nok. Mm. Men det kan vi jo sådan set styre. Der er rigtig mange historier fra fortiden af, eller fra gamle dage, inden man fik alt vores nymoderne teknologi og udstyr, hvor det er, at patienter beretter, at de faktisk har oplevet, at de er begyndt at vågne op, eller de har kunne høre noget. Ja. Nogle gange så forveksler de det også med, at det er det, de har kunne høre i det. Man vækker dem efter operationen. Så har de tolket det som, at det er under operationen, de har været vågen. Hvor vi så prøver at snakke med dem om, hvad var det egentlig, du hørte? Mm. Jamen, så kan det være, at der blev sagt, nu skal du til at vågne op. Eller godmorgen. Og så er det faktisk det, vi har sagt, når det er, vi har vækket dem. Ja. Så det kan gøre, der er lidt flere ting i det. Men vi kan jo holde øje med undervejs, hvor dybt de sover. Jeg kan måle deres søvndybde med noget af mit udstyr. Og jeg kan hele tiden sidde og tilpasse det, alt efter den enkelte patient, alt efter deres højde og vægt, og hvad de fejler. Så den her frygt var en gammel frygt fra gamle dage. Sådan fungerer det simpelthen ikke mere. Nej, det gør det ikke. Det er jeg glad for at høre. Det er der rigtig mange, der er glade for at høre, tænker. Så lige inden du lægger folk til at sove, hvad siger du så til dem? Det er meget forskelligt. Jeg bruger altid en del tid på at spørge ind til, hvad det er, der gør dem rigtig glade indeni. Og finder ud af, hvad det er, at der giver dem ro og tryghed. Og så er det det, vi snakker om. Hvis det er et barn, så kan det være en fantasirejse eller en fodboldkamp, de skal ud på. Nogle gange så kan det også være en meget nervøs mand, som faktisk selv ikke kan svære, at han er nervøs. Men så kan vi snakke om, hvad det er, der egentlig gør ham glad og rolig indeni. Så det er godt at lægge sig til at sove, mens man er glad. Ja. Og har noget godt at tænke på. Ja. Ved I faktisk, at det virker? Er det det, de drømmer om? Jeg havde en dreng for nylig, som jeg vækkede, og så blev han simpelthen så ærgerlig og sur på mig, fordi at vi havde snakket om fodboldkamp, i det jeg lagde ham til at sove. Og lige da han så vågnede, der var det afgørende mål, der skulle til at skyde. Så han havde haft en god drøm. Han havde haft en rigtig god fodboldkamp. Jeg håber også, du har haft en god oplevelse med at se med her. Du har i hvert fald været med på Sygehus Sønderjylland, hvor vi har snakket om bedøvelse. Jeg hedder Dorte Callesen, og tak fordi du så med.